Kom så, Ellen! Nu ved jeg, Ellen! Kom så, Ellen! Nu ved jeg, Ellen! Kom så! Kom så, de sidste 25, Ellen! Fuld hand, kom nu! Så de sidste 25, kom så, Ellen! Fuld hand! Fuld hand, Ellen! Kom så! Kom så, Ellen! Klein. Klein. Storskolen, hvad? Ja, det går.